Ludmilla, nu sidder vi her i Midtjyllands Kunstcenter, og det er jo den helt nye bygning, vi har valgt at placere os i, ude i galleriets kunstsamling. Og der har du jo en helt dejlig væg fyldt med dine værker. Hvordan kom din aftale i stand med Midtjyllands Kunstcenter? Du er jo sådan en af de nye kunstnere, der er kommet ind i galleriet. Hvordan kom aftalen i stand, så du blev tilknyttet herude? Det vil jeg ikke. Jeg kendte Ole i forvejen, og så begyndte vi faktisk at arbejde sammen for 2-3 år siden, eller mere. Og så mødes vi igen gennem Jeanette. Ja. Fordi Jeanette købte nogle af mine malerier, og så... Hun er meget begejstret for dine billeder, ved jeg. Tak. Ja. Og så snakkede jeg med Ole igen, og det er så på den måde. Ja. Men du har jo før samarbejdet med andre gallerier og sådan noget, men jeg tænker lidt, Midtjyllands Kunstcenter, det er jo et stort kunstcenter, og der er rigtig, rigtig mange kunstnere, der er over 100 kunstnere tilknyttet fra ind- og udland. Så har det været sådan, hvor du tænkte, jamen, at nu skulle du virkelig præstere noget, eller har du haft nogen præstationsangst af nogen art, eller har du bare tænkt, det er perfekt, nu går jeg bare i gang med at male? Nej, jeg kan bare ikke være noget, som jeg ikke er. Jeg er bare mig selv, så... Ja, og så, så kører det jo alligevel. Ja, det vil ikke sådan. Jeg håber, det bliver en rigtig sådan fin samarbejde. Nu har du været her nogle weekender, hvor du har arbejdet her, og hvordan synes du, det har været at komme ind i kunstcenteret og sidde som arbejdende kunstner og tale med alle de mennesker, der nu har været interesseret i dine værker og spurgt ind til det? Hvordan har det din oplevelse været af det? Jamen, det har været fantastisk. Så, en rigtig dejlig atmosfære, søde mennesker. Mm. Faktisk, man har den der ro, og man kan arbejde. Ja. Så uden at man bliver forstyrret, fordi det er sådan stille og... Og så er jeg lidt gemt sådan på en måde, og det jeg kan godt lide det. Ja. Så det var en dejlig oplevelse, og jeg gør det igen, virkelig. Ja. Ja. Men det er også det, det giver jo mig, når I kunstnere sidder og arbejder, og det er jo noget, folk de er rigtig glade for. Fordi de får jo et unikt indblik i, jamen, hvordan arbejder I med kunsten, og de har mulighed for at stille jer spørgsmål og sådan noget. Og det betyder meget, at hvis der er nogle kunder, der køber dine værker, at de så måske også får en baggrundsviden med omkring lige netop det værk, de nu vælger. Det kan være en fortælling, eller tankerne bag det, eller bare en titel på det. Så får det jo en ekstra betydning, når de har snakket med dig, som er kunstneren bag det. Ja, selvfølgelig. Og det betyder også meget for mig. Jeg tror faktisk, at hver kunstner kan godt lide at møde mennesker, som kan godt lide det der billede, man laver. Ja. Billedet fortæller om præcis det der. Jeg har snakket faktisk om, at mennesker kan være sammen, men alligevel så langt fra hinanden. Det er... Altså, det tænker du på ensomheden? Ja, eller? Ja. Det er den der ensomhed, som er, tror jeg, helt naturligt og normalt, vi har i sig. Men jeg oplever så mange ensomme mennesker i moderne samfund, i moderne tider. Og så, ja. Så den der følelse af, at man står i et rum med masser af mennesker, og alligevel føler man sig som den ensomste person i hele verden, altså at man står alene. Ja. Og også det der, at sådan, vi fortæller hinanden mange sådan uvigtige, og laver sådan nogle små talk samtaler og sådan. Overfladisk. Og meget overfladisk, ja. Ja. Så det er det, jeg oplever tit. Sådan. Ja. Mennesker har det meget svært at åbne sig og være ærlige og opfylde sin sårbarhed. Ja. Er det noget, du sådan oplever generelt, altså ved mennesker i Danmark, eller er det bare sådan generelt, synes du, sådan, som mennesker nu er rundt omkring i verden, at det er blevet lidt for overfladisk, og vi mangler lidt mere dybde imellem os? Ja. Jeg synes, det går bedre, men det er selvfølgelig ikke kun i Danmark, det er hele verden. Mennesker er ens. Ja. Sådan. Ja.
Så det er sådan en, det mennesker, de venter på nogle dage, de venter på nogle øjeblikke og sådan nogle gange i livet, så hun bliver en vent til. Ja, i stedet for at de skal huske at nyde det og være til stede i det her ja, nu. Ja, og kigger på hinanden. Ja, og fornemme, og hvordan hinanden fornemme har det. Hinanden, ja. Fordi det er sådan tre forskellige, fuldstændig i tre forskellige verdener på en måde. Ja. Hvad er det, du gerne vil give til de beskuere, til dem, der køber dine værker, eller som oplever dine værker? Hvad er dit ønske, og, at de får ud af dem, eller de får fra dig? Ja, jeg synes, hvis der sker et eller andet kommunikation mellem beskueren og billedet, så er det det bedste, som man kan forvente. Og hvad folk siger i billedet, så det vil jeg ikke sådan navigere på en måde. Nej. Jeg synes, det er sådan, vi ser det i billeder og i andre mennesker, og vi har i os på en måde. Mm-hmm. Så det er ikke sådan noget, at jeg har lyst til at fortælle mennesker, hvad vil de tænke eller føle eller noget. Det skal være sådan en kommunikation, en samtale, en dialog. Ja, altså hvor simpelthen personskikkelserne, persongalleriet i dine værker, det på en eller anden måde griber fat i folk eller rører ja. Noget i dem. Ja. Det kan være et udtryk. Nu for eksempel det billede, vi har hængende her. Altså, hun har jo et fabelagtigt udtryk. Og når jeg kigger på det billede, så er jeg jo fanget med det samme. Der er jo noget ved det billede der, som lige griber fat i en. Det griber i hvert fald fat i mig, men det er ja, udtryk, hun tak. Har. Ja. Så fordi dine billeder, de er jo ikke, som du selv siger, jamen, at du vil helst ikke tænke for meget, når du laver dem. Altså det skal helst være intuitivt, det skal komme til dig sådan, ja, spontant på en måde. Så det er ikke sådan, du ved ikke på forhånd, hvad du vil lave, når du går i gang. Jo, nogle gange sådan, har jeg et talent, men jeg tegner aldrig eller laver aldrig nogen skitser eller sådan noget. Fordi jeg synes, at jeg vil beholde den der levende linje, ja. Som er kun i den øjeblik, man skaber. Det er som for eksempel, jeg tror faktisk, at mine billeder ligner fotografier. Mm-hmm. Det er sådan, jeg prøver at beholde eller sådan. Tag den der lille øjeblik, eller sådan en slags tilstand, folk er i. Og så bliver det på en måde fastfrosset. Fastfrosset, ja. Sådan. Så det er sådan, det er umiddelbare strøg, altså, som kommer indenfra, og som ikke bliver styret. Altså, du vil ikke styre penslen på den måde. Det er hvad, der sådan lige kommer til dig. Nej, jeg sådan prøver i hvert fald sådan, at at være bare sådan ægte på en måde, sådan. Ja. At give bare det, jeg har i mig. Sådan. Jeg er ikke perfekt, og mine linjer er ikke perfekte. Men og det er jo din. Det er mine dig. Mennesker er ikke perfekte, så jeg synes, vi skal bare være som blomster, som træer, som dyr og sådan. Ja, og vokse op på den måde, man nu vokser op på, og bliver til den person, man er. Ja. Ja, uden at forhåbentlig blive styret alt for meget. Ja, ja. Så, hvis man kan se det der. Du har boet i Danmark i næsten 23 år, ja. Og du har også, da du kom fra Sarajevo, havde du også fået noget, hvad skal man sige, gået på kunstskole eller kunstakademi der. Og da du kom til Danmark, så fortsatte du med din kunstnerisk livsbane og kom også på kunstskole i Danmark. Var det inden for tegning og maleri, eller hvordan, hvad var det? Det var meget tegning, det var også en slags sådan grafisk arbejde. Og lidt smule design og maleri, og det var sådan mange ting. Det var sådan godt all-round, ja. Ja. Det var en utrolig god spændende sådan periode i mit liv. Ja. Og der mødte du jo også mange medstuderende, altså hvor du havde et jamen sådan helt fællesskab med andre kunstnere, og hvor I arbejdede sammen også, og på tværs af det, I nu kunne. Fordi når jeg kigger på dine billeder, så er det jo tydeligt at se, at der er meget, altså i hvert fald i mange af dem, så er der meget den der grafiske streg indover. Der er sådan en god lethed, for eksempel i den her over, hvor du har de der fine streger, du tegner med.
nede i den her også. Du har maling på og tyngden på den måde, og så ansigtet, det bliver sådan lige defineret med nogle ganske få streger. Så den kombination der med tyngden og letheden, det fungerer jo super godt, når man lige kigger på dine billeder. Det minder faktisk mine billeder, nu når jeg tænker, det minder faktisk om nogle fotografier, fordi så når man kigger i sådan nogle fotografier, så prøver man at fornemme, hvem er de, hvem er de mennesker og sådan. Hvad føler de? Hvad gør dem bange? Hvad gør dem glade og sådan? Mm-hmm. Så det er en slags sådan en mysterium. Ja. Som for sig selv. Er det det du, altså når du tager ud og altså når du er i dit liv og i din hverdag og du oplever mennesker, er du så sådan en stor betragter af mennesker og deres stemning og deres følelser og deres måde at tale til hinanden indbyrdes på? Er det så noget der påvirker dig og lagres i dig, som så kommer til udtryk i dine billeder? Altså den måde, vi omgås hinanden på og er på. Jeg tror, jeg kan godt lide at observere. Mm. Så ja. Jeg får meget ud af det, bare at kigge på nogle mennesker. Ja, så der henter du rigtig meget. Og, ja, det går jeg. Det går jeg. Uden at de føler sig overvåget. Ja, men det skal ikke sådan. Nej. Men du kan godt lide at betragte mennesker og den måde, vi taler til hinanden på, og den måde, vi går på og taler på og er på. Og så er det det, der kommer til udtryk i dine billeder. Ja, det er det. Sådan. Og jeg vil også sige, at jeg kan godt lide mennesker. Mennesker er faktisk meget mere, indeholder meget mere kærlighed, end de viser. Mm. Det er, vi er meget mere kærlighed end vi vil være ved, end vi har, og end vi kommer frem med. Ja. Ja. Så det er dit håb, at ja, måske med nogle af dine motiver, noget af det, du gerne vil have frem, at vi sådan ligesom tager det til os og begynder at tænke lidt mere over, hvor meget vi egentlig har indeni, vi kan give til andre. Ja, og give hånden, ikke vente sådan. Nej. Fordi vi venter alle sammen på, at det er en anden, der giver hånd eller siger noget, eller sådan noget. Ja. Er det, fordi vi er bange eller usikre, eller... Ja, så der skal vi lidt mere frem. Ja. Ja, og komme ud med den kærlighed, vi har indeni. Det er rigtigt. Du har jo udstillinger rundt omkring i Danmark, har haft det også i udlandet. Du har blandt andet udstillet i Sverige og i, hvad var det, Amsterdam? Og i New York også. New York, ja. Du sagde, at New York det var en speciel oplevelse. På hvilken måde var det? Fordi New York er sådan meget spændende by med spændende mennesker, og så er der også det vel. Men det var spændende alle steder. Også i Amsterdam, det er spændende hver gang, når man udstiller. Det er sådan, uanset hvor det er, det er... Ja, fordi det er et nyt sted, og det er en anderledes måde også, fordi hvordan der laves udstillinger og arbejdes med maleriet herhjemme, det er jo en helt anden måde i udlandet. Det er jo ikke det samme. Så det er jo en anderledes oplevelse at komme ud og være en del af en større udstilling, for eksempel i New York, som du sagde. Jamen det var helt en fantastisk oplevelse for dig. Ja, det var oplevelsen, virkelig. Hvordan kom du, hvordan kom den udstilling i stand? Det var fordi jeg udstillede i Italien i en international kunstner sådan udstilling eller sådan. Og så var der nogle journalister fra New York Times, som har taget nogle fotografier og sådan, som har lavet reklame eller reportage om den der udstilling. Mm. Og så fik jeg bare en invitation fra nogle forskellige gallerier faktisk, så jeg valgte en, jeg synes sådan virkede lidt spændende og sådan noget, men det kan også være lige meget for hende. Det eller sådan ikke lige meget, jeg sådan. Ja, men det var, men du var sammen med andre kunstnere og både en fra Spanien og nogen fra Sverige, og det var en god oplevelse for dig. Det var en god oplevelse. Ja. Hvordan
Når du arbejder med maleriet, altså du bruger ikke skitser, du går bare i gang, og du har som regel ikke gjort dig nogen tanker overhovedet, hvad du gerne vil have frem, hvilket udtryk eller hvilken stemning. Har du tænkt over det, inden du går i gang? Ja, selvfølgelig. Jeg følger altid min egen, stemning, eller sådan. Jeg følger mine følelser og sådan. Og så nogle gange, når jeg er på vej til at sove, og den der sådan tilstand, hvor man ikke er vågen, og når man ikke er helt sådan væk i sovn, ja, så får jeg nogle gange sådan nogle billeder på en måde. Mm. Og kan du så huske dem, når du så vågner? Ja, det vil ikke sådan. Nogle gange husker jeg nogle dele af nogle billeder og sådan noget. Ja. Så nogle gange har jeg sådan noget i tankene, men ikke sådan, ikke helt kan forklare eller sådan. Så giver jeg bare slip og sådan. Ja, og så kommer det helt af sig selv. Det kommer helt af sig selv, ja. Så når jeg har selvfølgelig, når jeg er inspireret, når jeg har lyst til at male og sådan noget, så går det så. Hvad føler du, at kunsten giver dig? Hvad giver det dig at være i stand til at kunne skabe og kunne udtrykke dig med, på den her måde i billeder? Hvad kunsten giver mig? Ja, det, kunsten er en del af mig, og jeg er en del af det der kunst, jeg laver. Mm. Så jeg tror, man er bare sådan, som man er. Sådan, det er svært at forklare, men jeg, sådan, jeg får nogle... Det giver mening, sådan, ja, på en måde. Er du god til at udfordre dig selv? Altså rent kunstnerisk? Ja, det er, synes jeg. Sådan for at flytte dig lidt og afprøve nye teknikker? Ja, og, ja, jeg, ja, synes, jeg er sådan på en måde... Jeg kan selvfølgelig sådan, jeg kan lære. Jeg er sådan i en proces, hvor jeg lærer hver dag noget. Mm. Henter du inspiration fra andre kunstnere, du kender? Altså er du tit ude og se andres kunstværker og på museer og sådan noget, og opleve andre udstillinger, og så henter noget inspiration derfra? Eller foretrækker du sådan ligesom at lukke af og så bare have dit eget? Jeg kan virkelig godt lide at se på udstillinger, men det kan også være nogle gange for meget for en selv. Så jeg lukker mig fuldstændig ned ud af andres kunst, når jeg maler. Mm. Fordi uanset om man vil, så bliver man påvirket af andres kunst. Og så det kan også være forstyrrende på en måde. Ja. Det kommer ind og forstyrrer dine egne tanker eller stemning omkring det, og det du gerne vil udtrykke. Ja, nogle gange. Men sådan, jeg elsker at se på kunst. Det gør jeg. Det gør sådan. Ja. Meget tit. Og ja. Det glæder mig i hvert fald meget, at du er i kunstcentret, og jeg er spændt på at følge dig fremover. Og få besøg af dig, når du kommer her, og så også opleve, hvordan folk tager imod dine værker. Og det har i hvert fald været positivt alle de gange, jeg har lyttet med. Så, ja, så der er ingen tvivl om, at du har helt styr på det, du gør, og det bliver taget godt imod. Men tusind tak, fordi du tog dig tid til at snakke med mig, og lige være med til at give folk et lille indblik i, hvem du er som kunstner, og hvordan du arbejder med kunsten. Så, det er mig, der siger tak. Velbekomme.